Vi har set filmen The Graduate i forhold til vores arbejde i mediefag. Den er instrueret af Mike Nichols og er fra 1967. Vi vil fokusere på højkonjunktur og forbrugerkulturen som tema. Første klip. I dette klip har Ben 21 års fødselsdag. Hans forældre har deres venner på besøg, og de venter alle spændt på at se Bens fødselsdagsgave. Her ser vi, at Bens far udstiller sin søn og fortæller om, hvor meget hans fødselsdagsgave koster. Her mærker man, hvordan faderen vil vise, hvor mange penge de har, mens det for Ben føles unaturligt og grænseoverskridende. Videre ser vi Ben komme ud i sin dyre dykkerdragt, hvor man ser ud fra hans point of view med real lyd, nemlig hans vejrtrækning. Mens hans forældre er helt op at køre over fremvisningen af deres dyre gave, er det eneste Ben hører støj og hans egen vejrtrækning. Dette understreger i hvor høj grad en selvfølge de materielle goder er, og hvor naturligt de føles for den yngre generation, i modsætning til de ældre generationer, som føler, at de har brug for at fremvise deres materielle ting. Senere i klippet ser vi, at han prøver at komme op til overfladen, mens hans forældre skubber ham ned i vandet igen, og dermed presser ham til at gøre noget, som han ikke har lyst til. Både fremvisning af ham selv, men også generelt den forbrugerkultur, som foregik dengang. Dette hænger også godt sammen med forskel mellem generationerne. De ældre generationer, altså forældrene, var ikke vant til denne form for rigdom og følte derfor at fremvise deres materielle goder, hvor den yngre generation synes, det var en selvfølge, at de var i besiddelse af sådanne ting. Det føles naturligt. Andet klip. Vi starter andet klip med et matchcut, som viser, at han ikke laver meget andet, end at være sammen med Mrs. Robinson og plasker rundt i poolen. Gennem hele klippet ligger Ben ned og kigger op på faren, hvilket skaber et fryst perspektiv på faren. I would say that I'm just drifting here in the pool. Dette giver en autoritær rolle, da det er ham, der sørger for, at han ligger i poolen og kan drikke øl. De lodrette linjer på farens skjorte understreger hans autoritære rolle i filmen. Faren ville gerne se, at Ben kommer ud og læser videre så hurtigt som muligt, da han gerne vil have, at Ben bliver lige så succesfuld som ham selv. You got me. Now listen, Ben. Look. Faren vil heller ikke have, at for eksempel naboen ser Ben ligge og plaske i poolen, da det ikke rigtig passer i den forbrugerkultur, der er. Når man ser Ben gennem hele klippet, er det i fulde perspektiv, da vi skal få fornemmelsen af, at det er ham, der er den lavere stående i familien, og ham, der er mønsterbryderen. Lie around and drink beer and so on. But after a few weeks, I believe that person would want to take some stock in himself and his situation